Hvorfor tøver du? Jeg ved det ikke. Jeg kender pigen fra øen. Hun holder hovedet koldt. Hun elsker havet og folket og gør familien stolt. Ja, du har masser af modgang, og rejsen er lang og svær. De sår, du får, er et tegn på, hvor du er. Tag afsæt i dem, du elsker. Hold fast i de ting, du lærte. Så ved jeg, at du vil kunne høre din sagte røst i dit hjerte. Og når den stemme så visker, Bajana, er du parat? Hvem er du egentlig? Kan du så svare klart? Hvem jeg er? Jeg elsker øen, jeg er født på, men også havet udenom. Det kalder høvdingens datter i en gammel slægt, som sejlede ud over revet mod nye kyster og nye håb. De kalder. Jeg sørgede for, vi kom hertil, gjort min verden større. Men jeg tror, der findes mere endnu, for det kalder. Men nu ved jeg, det starter.